Ja, det er Kirsten. Ja, goddag. Det er Thorsten Langballe. Jeg ringer fra programmørafdelingen. Ja. Jeg kan se, du har for nylig købt en XPC her hos os. Ja. Har du oplevet for nylig nogen form for ustabilitet i processordrevet, således at rammen er begyndt at rasle? Nej, det synes jeg ikke. Der er en fejl i leveringen af multikablerne, som strømføder accessorhuset. Ja. Og det kan medføre, at computeren kan kortslutte og muligvis antænde sig selv, og det er jo ikke så heldigt. Nej, for søren. Er computeren tændt? Ja, det er den. Første omgang vil jeg bede dig om at trykke på mellemrumstangent efter tabulator, shift insert og til slut log ink-knappen. Ja, nu skal du tale på et sprog, som jeg kan forstå, så ikke også. Okay, mellemrumstangent, ja. Herefter tabulator, shift, insert og til slut log ink-knappen. Når du siger tabulator, ja, det er altså lidt svært for mig lige. Jamen, så prøv noget andet i stedet for. Ja. Kontrol, alt grafisk, PDY. PDY. Samtidig alle sammen, og så F1. Tommen, tryk lige F1. Skete der noget der? Ikke spor. Prøv at bank forsigtigt på tower. Du må meget gerne sætte røret hen, så jeg kan høre, om der er noget, der rasler. Ja. Skal jeg gøre det hårdere? Ja, hvad siger de i baggrunden? Nej, han siger, at jeg skal ikke slå så hårdt, jeg ødelægger det. Ja, det tror jeg faktisk, han er ret i. Kører du med GX2 luftkølet motherboard? Altså, det ved jeg ikke, hvad det er. Altså, det er muligvis en micro reporter, som har slået sensor makro soundblasteren til, som er kompatibel med musen selvfølgelig. Har du været inde og sætte en stang ram i for nylig? Nej. Hvor tit har du lukket den op? Jeg har aldrig lukket den op. Ja, du har PC-kørekort, ikke sandt? Nej, det har jeg ikke. Jo, jeg har taget et år på. Jeg har ikke kørekortet, men jeg har taget et år ud på VUC. Åh, okay. Så jeg har... Ja, det er jo ikke meget værd. Nå. Er du typen, der er hård ved tangenterne? Nej, det er jeg bestemt ikke. Kunne du finde på at give skærmen et lille dunk, hvis den står og hopper? Nej, det kunne jeg heller ikke. Nej, du er jo computeranalfabet, kan jeg forstå på det. Ja, tak skal du have. Vi får simpelthen så mange computer leveret tilbage allerede efter 3 måneder, som er banket sønder sammen, fordi folk ikke passer på den. Men det er min i hvert fald ikke. Det kan jeg da stå 100% indenfor, selvom jeg skulle være lidt analfabet. Du slår ikke tit på din computer? Nej, det har jeg jo lige fortalt dig. Men du har gjort det lige før? Ja, og er det helt altså, seriøst? Altså, jeg finder dig simpelthen uegnet til at eje en computer. Nå, jamen ved du hvad, jeg vil gerne have, at du kommer ind med den med det samme. Hvad siger du? Må du tage lidt forsigtigt på den, for den er som sagt ikke forbrugt. Ved du hvad, jeg synes bare, at den gang fis, du sidder og laver her, den synes jeg bare lige, du skal stoppe. Du er uegnet til at eje en computer? Jamen det kan godt være, at du er i hvert fald uegnet til at ringe til en person som mig. Hvorfor er det? Jamen, fordi du har ikke en skid med den her computer at gøre. Og rulle nu. Det er ingen grund til at hisse op, lille dame. Lille dame? Du skal ikke sige lille dame til mig. Jeg kunne muligvis være din mor. Ja. Og det her, det er direkte chikane. Nej, det er det ikke. Det var lige godt meget. Jeg har fandme betalt min computer, så siger du, at jeg skal komme ned med den. Hvad bilder du der ind? Altså, nu må du undskylde, jeg spørger. Kan du have en god dag? Hej. En sidste ting, er du der? Ja, vi er flere her. En sidste ting, hører du radio på din computer? Nej, det gør jeg ikke. Hej Kirsten, jeg hedder Palle Bo. Nej. Jeg ringer fra Godmorgen P3. Ved du hvad? Din svigersøn Thomas har bedt mig om at ringe til dig. Nej. Det er simpelthen for meget, at han kan få mig hisset op. Ved du hvad? Nej. Han kan bare vente sig. Jeg synes godt nok, du var streng. Det er frisk gjort, Palle.